Jeg hedder Karen Keinicke, og jeg er chefredaktør for Nordjyske. Vi leverer historier og nyheder fra Nordjylland året rundt, døgnet rundt. Som journalistpraktikant her hos os får du lov til at være en del af det her hus. Du får lov til at idéudvikle, researche og skrive dine egne historier. Som praktikant her hos os er du ikke alene. Dels er du en del af et hold på en 8-9 praktikanter, og I bruger hinanden på tværs til at spare og til at få idéer og til at udveksle erfaringer med hinanden. Samtidig indgår du som en ligeværdig del på en redaktion. De fleste praktikanter her hos os, de når at være på 3 forskellige redaktioner, og her er der mulighed for at fordybe sig og specialisere sig inden for forskellige grene af journalistikken. Det kan være, at du er mest interesseret i lyd. Det kan også være, at det er de længere historier, der interesserer dig. Eller det kan være, at det er nyhedspuls og nyhedsjournalistikken, der virkelig tænder dig. Det får du lov til at prøve af og teste her hos os. Vi glæder os til at tage imod dig her i det Nordjyske Mediehus.